Action. Velkommen. God aften. Så klokken 11:10, 7:15 snart. Nu har min ris fået et par 20 minutter. Lad os bare spise dem. Min kakao ligger hernede. Så det er der i hvert fald ikke råt bøffen. Det er så min kageris. Lad os skovle portionen op her. Yes. Hov, det var varmt. Så masser af is. Og en lille hakkebøf, den skulle jeg godt spise 4 af. Jeg kunne godt spise 4 af de her, eller 6. Det skal jeg så ikke. Lad os skylle stege dem af. Jeg går lidt op ad vasken her. Så 7:15, det er fint nok. Den der kæmpe gamevideo på 43 GB, den har jeg sat over nu. Det er så del 4, episode 4. Det er min No Man's Land farming simulator. Jeg vil lave kløjen kæmpe mark. Jeg vil lave mark selv. Jeg har købt noget i vildmarksjord. Så skal man selv flytte træerne og få træstubberne op. Så skal man kløje marken. Det tager bare 10 timer. Det tager mega lang tid, så mange af de der videoer på YouTube. Ja, de der unge gamer-youtuber, de laver sådan nogle action-videoer ud af det der farme, så tager jeg så altså bare 10 timer at lave sådan en mark der. Det er ikke sådan, man spiller Farming Simulator. Det er altså noget, der tager flere hundrede timer. I hvert fald for mig. Det der med, at de bare laver sådan en video på 25 minutter og kører ud og høster og sover og alt muligt og sådan noget. Det er sådan noget, der tager 28 timer. Men ja, de klipper jo også i deres video. Så. Men det er altså ikke sådan, at man spiller farme. På 20 minutter kan man dog nok nå at køre ud til sin mark og få hentet de ting, man skal bruge og komme i gang. Det er, hvad man kan nå på 20 minutter. Man kan ikke nå noget som helst. 20 minutter i Farming Simulator. Yes. Det er meget, det er stort. Det er 93 GB, den kommer så først. Jeg tror ikke, den er færdig til at gå online. Jeg starter kl. 7. Med at uploade de 93 GB. Det er så nok færdig med at uploade en gang efter midnat. Et 2 om natten eller sådan noget. Skal stå, 3-4 om natten. Kommer til at uploade mange timer. 5 timer kom 2 om natten er nok færdig. Så skal den stå og behandle måske 5-10 timer. Så når jeg er oppe det i morgen, så er den ikke online endnu. Så er den ikke klar til at gå online. Så der er den heller ikke, når jeg er kl. 10. Jeg måske gerne vil starte, når jeg lige vågner lidt 9. Klokken er lidt 10, så vil jeg godt spille igen nu, men så har jeg altså sådan en mega fil der. Yes. Den er her. Den er gang med at uploade her. Og så lader jeg bare den her være tændt, men jeg skal også spille her. Når jeg spiser det her og slået mave, så vil jeg spille Farming Simulator igen for timer. Det var planen. Klokken er kun 20:07 nu. Det er jo ikke mega meget. Jeg kan lige nå at spille totalt timer. Det er alligevel så varmt. Jeg kan ikke sove alligevel. Ja. Så min lejlighed er jo 25 grader varmt. Det er da sådan noget. Nå, det er fint. Der er gået en uge nu. Og jeg ved ikke, det var sådan 19 i dag her. I morgen er det den 20. Så er jeg simpelthen 2/3 igennem.
Julie mangler lige den sidste i tredje. Det bliver også det. Det kan være det sejeste. Når man har gået 25 dage og ventet på, at komme penge, og man lige skal vente 5 dage mere eller 6 dage. Det er lang tid. Yes, den er hakkebøf. Og det er ikke min fryse siden 28. februar. 5 måneder. Så jeg skal have spist. Jeg skal spise ud af det der kød. Jeg har det her fra 28. februar. Der er 2 poser små svinekoteletter tilbage. Der var Netto, der havde i slutningen af februar, der havde de sådan 2 små svinekoteletter på 80 gram. 2 for 10 kroner, men så blev det sat ned til 5 kroner. Købte jeg 20 bakker eller så. Købte 20 pakker på 100 kroner eller så. Lidl har også nogle gode tykstegs, vacuumpakket tykstegsbøffer på 125 gram til 10 kroner. Det er også billigt at lige købe 10 af dem. Og så lige smide i fryseren, så har man 10 bøffer. 100 kroner, så kan man lige lave ris som det her. Så har man altså en billig aftensmad til 15 kroner. Men så må jeg jo se, hvordan det bliver for mig til august. Så det er jo lidt spændt på, om det bliver sådan her det her. Hvor jeg starter med 40 kroner eller sådan noget. Det kan jeg så ikke gøre hver måned i flere måneder træk. Så får jeg problemer. Men der skulle være 1000 kroner ekstra på vej fra regeringen, men det er jo... Ja, det er så til oktober. Kommer der 1. oktober. De er mega langsomme at udsætte nogle penge der. De kommer nok 1. oktober. Eller til september. De må også komme til august. Men de penge kan jeg faktisk godt bruge, de er rigtig velkomne. De skal jeg bruge til at købe mad. Nej, hvis jeg ikke havde de der underlån, så havde jeg jo fint med penge. Jeg skal også betale 7.000 her til august. Til god skal jeg også betale 7.000 i andre afklare under nu. Så skulle jeg ikke det, så havde jeg 7.000 ekstra. Nå, så skal jeg også betale lidt over 500 restskat, så det er 7.500. Så havde jeg 7.500, jamen, så kan jeg jo godt gå i byen. Jeg kan også tage en taxa fra København. 300-400 kroner hjem, det kan jeg også godt. Det er der også råd til. Jeg kan godt tage en taxa hjem fra København, hvis jeg får et by en gang imellem. Det har jeg nu ikke tænkt mig at gøre. Ikke hvis jeg har en cykel, hvis jeg ikke er fuld. Eller man kan hoppe op på et S-tog.
Eller jeg kunne bruge 1000 kroner om måneden på café. Det kan jeg også godt. Jeg kan godt gå på café hver anden dag. Eller hver anden tredje dag. På kaffe. Men ikke nu. Yes, godt.